Nakisumo betyder den grædende sumo. Det er en noget særlig festival med en konkurrence, hvor 2 japanske sumobrydere kæmper med hinanden om, hvem der hurtigst kan få hver sit lille barn til at græde. I Vesten er vi af den opfattelse, at et barn, der græder for meget, kan få traumer. Men de japanske sumobrydere mener det stik modsatte. En god, lang jamren er sundt for alle små, hævder de. Det er i hvert fald teorien bag den bizarre grædende sumo, eller Nakisumo Festival, som afholdes i Sensoji-templet i Tokyo i hver af de måneder, hvor de sædvanlige sumokampe ikke finder sted. Jeg har læst et lille stykke fra din bog om Japan og Japans kultur, Drageblodet i den japanske undergrund. Og Flemming Andersen, det er jo en anden type bog, end den du er vant til at skrive. Du er psykolog, og du har skrevet en række bøger, som tager udgangspunkt i dit arbejde som erhvervspsykolog. Det her, hvad er det for en roman? Eller er det en roman? Eller hvad er det, du har skrevet? Jeg har skrevet en rejseberetning. Jeg har skrevet et studie i mentalitet, som er mig fremmed. Det at rejse rundt i Japan, det er at komme til en helt anden planet. Alt er anderledes. Alle de forestillinger, man har om op og ned og ud og ind og hen og tilbage, det går i opløsning. Det er som om, at japanerne samler alle modsætningerne og gør den til én. Også til en kraft, som det er svært at komme fri af. Så det at rejse til Japan var en drøm om at komme ind under huden, at krasse det i overfladen på den japanske sjæl. Ja. Og det fik jeg så altså også gjort. Nu kan man ikke sige, at det her lille stykke afsnit, som du læste op her, var særlig karakteristisk for bogen, for den er meget mere dramatisk. Den handler om alle de store dramatiske begivenheder, som finder sted, eller mentalitetsfænomener, som finder sted i Japan. Deres måde at feste på, deres måde at drikke på, deres måde at elske på, deres måde at dyrke sport på alle lederkanter. Så derfor har jeg så også beskæftiget mig med, hvad kan man forklare denne mærkværdige mentalitet med. Så det er en mentalitetsanalyse. Kan du prøve lige at beskrive lidt omkring den mentalitet? Det er jo rigtig spændende at komme ind i, og det er meget anderledes end en europæisk. Ja. Altså det karakteristiske ved det er, at japanerne er altid både og. Det er der nogen, der hævder er et postmoderne træk. Både og. Altså ikke hverken eller enten eller, men både og. De er både høflige, fantastiske høflige, og enormt grove. De er både brutale og enormt milde. De er både gærige, og de er enormt grådige. De er hele tiden i et fænomen, som hedder både og. De er enormt maskuline og enormt feminine. Kvindefigurerne er ekstremt feminine. Mandefiguren, idealet for mandefiguren, er ekstremt maskulin. Og de kan skifte om i karakteren hele tiden. Så det, der er karakteristisk for dem, det er den der mentalitet af både og. Det er et postmoderne fænomen. Som jo samtidig går år tilbage. Enormt! Ja. Det er en lang kultur, som går tilbage til 1300-tallet, 1400-tallet. De har stadigvæk helte fra 1300- og 1400-tallet. De går stadig klædt i geisha-kostymer. Man ser den på gaderne, ikke som en teaterforestilling. Og man ser også splinter nye fænomener, piger, som er klædt ud i forskellige tegneserieagtige gevanter osv. Så Japan er et land, som man ikke umiddelbart kan forholde sig til. Og det er de historier, som Drageblodet i den japanske undergrund den handler om. Og Drageblodet, hvad er det for noget? Der er en japansk grundhistorie, som fortæller om, da prinsen, den solens gudindes bror,
prinsen, som jeg nu ikke kan huske navnet på, da han i sin tid mødte en meget smuk kvinde, som red på en drage, som hun skulle giftes med, så besluttede han at ville hjælpe familien til at få deres datter tilbage ved at slå de 7 hoveder af den pågældende drage. Og alt det blod, det løb ud i de japanske floder, og er stadigvæk i dag fortællingen om, at drageblodet, det ligger i det japanske flodvand, og alle, som drikker af japansk sødvand, de får drageblod ind i sig. Og det er det drageblod, som er baggrunden for modsætningsfylden, for dialektikken i deres sjæl. Så da du er i Japan, så går du rundt og observerer, og du taler med nogle mennesker, som fortæller dig nogle af de her historier. Ja. Og så har du jo også opsøgt noget forskellige baggrundslitteratur for at kunne skrive bogen. Så det vil sige, at det, jeg har gjort, det er, altså, der findes en meget dejlig teori om det at tegne, som lyder, at tegne er at lære at se. Jeg har den tilsvarende forestilling om det at skrive. At skrive, det er at lære at forstå. Så hvis man skal trænge ind i noget, så bliver man nødt til at skrive om det. Så jeg kan ikke være til stede i nogen verden mere, uden at jeg laver notater. Nogle af dem bliver så til en lille rejsebog som den. Jeg har også skrevet en om Amerika, om den amerikanske drøm. Men og jeg tror, at fremtiden vil være en række små pamfletter af iagttagelse om livet og døden og kærligheden og alt det.